Peter og jeg, vi er tilbage igen, og vi vil vise jer teknikken omkring det, de kan spørge ind til køreprøven. Og ikke alt muligt andet lalt, som ikke er rigtig nødvendigt at vide. Giv mig 8 minutter. 8 freaking minutter, så gennemgår jeg alt, hvad der indgår i bilens teknik, som I kan blive spurgt om til jeres køreprøve, og så er I klar til at bestå den prøve der og få det skide kørekort. Let's go, bros. Okay, vi starter med vores lygter og reflekser. Generelt for alle bilens lygter og reflekser, der skal de være rene og hele og have samme farve og samme lysstyrke. I tilfælde af, at den ene pære springer, så er vi nødt til at skifte begge to, for den ene ikke skal være skarpere end den anden. Så hele lygter, rene lygter og samme farve og lysstyrke. Okay, vi starter med lige at gennemgå nærlyset. Lovkrav til vores nærlys, det er, at det skal være hvidt eller gulligt. Det skal have et fald på en centimeter per meter, for ikke at blænde modkørende. Husk at nævne det til køreprøven, så I ved, hvorfor de gør de forskellige ting. Det vil jeg lige prøve at vise jer, hvordan det falder med en centimeter per meter. Det er meget simpelt. Det vi egentlig gør, det er, at vi stiller os helt op foran til lygten, så vi står helt op klods op ad bilen. Den øverste lyskant, der sætter jeg fingeren på, og så træder det en meter tilbage, så skal det være faldet med en centimeter cirka. Lad os lige prøve at tjekke det. Uden en gang træder en meter tilbage, og det skal være faldet en centimeter. Det betyder, at det har det rigtige lysfald, og så kan vi ikke blande modkørende. Vi er lige gået om bag bilen her, for lige at snakke om lygterne bagpå. To baglygter, to reflekser, de skal være røde. Vores stoplygter er der tre af, og de skal være væsentligt kraftigere end vores baglygter. Bæren, jeg må tjekke det. I får savkøn, jeg må træde på bremsen. I går ud og tjekker, om de lyser kraftigere end jeres baglygter. Nummerpladelygten, den skal oplyse nummerpladen med hvidt lys. Så er der vores blinklygter. Vores blinklygter er der 6 stykker af. To foran, to bagved, to siderne. De skal blinke gult. De skal kunne ses i sollys. Og hvis han beder om at kontrollere, om det virker, hopper ind i bilen, trykker på havariblinket, så skal alle 6 blinklygter alene blinke, hopper I ud af bilen, går rundt om bilen og tjekker, om de alle sammen de blinker. Så har vi kontrolleret det. Så er vi nået til udstødningen, og udstødningen skal sidde fast, den skal være tæt, den må ikke udvikle unødvendig støj eller røg. Og hvis han beder om at kontrollere det, start motoren, gå ud og tjek, om den oser, lyt om den larmer, og lige prik tæt en gang, for at se, om den sidder fast, så har vi kontrolleret det. Godt, nu skal vi tjekke støddæmperne, og dem er der 4 af, et over hvert hjul, og for at kontrollere, om de fungerer, som de skal, åbner bagageklappen her, så går vi over til venstre baghjul og giver et hårdt skub, så skal bilen gå i ro efterfølgende med det samme. Der må den ikke gå og give sig flere gange, fordi så viser det sig bare, at støddæmperne er defekte. Så har vi vores dæk. Det skal være samme type dæk på alle 4 hjul, og de skal være ubeskadet. Vores dæk, der skal minimum være 1,6 mm dækmønster. Og det kan I finde ud af ved at finde afmærkning for, hvornår der er en indikator. Det vil være enten en lille pil, eller så vil der så TWI. Og ud for afmærkningen, der kan vi gå ind og finde indikatoren herinde i rillerne. Det I tjekker, det er, at jeres dækoverflade altid er højere end indikatoren, så I er sikre på, at I har over 1,6 mm. Godt, så jeg vil lige hoppe ind i bilen her, fordi nu er der blevet en tur til at snakke om vores bremser. Og bremsepedalen skal virke på alle 4 hjul. Driftsbremsen skal virke på alle 4 hjul. Den må ikke kunne trædes helt i bunden. Det er forkert, og det er forbudt. Og ved konstant tryk af bremsen, så efter noget tid, så må den ikke lige pludselig yderligere begynde at synke igen. Den skal være fast der, hvor vi træder i bunden. Der skal den forblive. Så udover bremsepedalen, det kan også være, at han beder om at tjekke bremseforstærkeren, eller et andet udtryk for det, vakuumforstærkeren, at I skal kontrollere, om den virker, som den skal. Og der gør man så det, man træder bremsen, mens motoren er slukket, og I kan høre, og I kan mærke, at den bliver helt hård. Fint, jeg holder fod på bremsen, starter motoren. Husk at holde bremsen nede, når I starter motoren. Så skal bremsen synke et lille stykke, og det kan jeg se der, så bliver den blød igen, og den synker en smule, og det er så det. Så har I tjekket bremseforstærkeren. Så simpelt. Husk, sluk motor, pumpe. Hold foden på bremsen. Start motoren. Så falder den en lille smule. Aldrig helt i bunden. Godt. Jamen, så skal vi snakke styretøj. Og styretøjet, det skal være let, sikkert og hurtigt at dreje på. Og der må ikke være noget slør i jeres styreapparat. Og hvis I skal kontrollere det, så er det vigtigt, at I starter motoren først. Lukker vinduet ned. Og så går vi ud og tjekker, om det følger med rettets bevægelse, så snart vi drejer på rettet. Sørg for, at hjulene er ret op i livestilling, og så hopper vi lige ud en gang. Og motoren er startet. Det betyder nu, med små retbevægelser skal hjulene stå og følge med det samme. Ikke de store her, så er det jo klart, at det altid vil følge med jo.
små ryk på rattet, og hjulene skal stå og give sig med det samme. Hvis sagkyndig beder om at tjekke højre forhjul, der slører, så får I sagkyndig til at dreje på rattet, og I går over og tjekker, om det så følger med det samme. Og det skulle det forhåbentlig gerne gøre, og så virker det. Meteorologerne har ikke ret endnu en gang, så vi lige rykker indendørs her, for lige at fortælle jer, hvad der er af væsker i motorrummet, som I kan bruge udebart til køreprøven. Der er kølervæske, bremsevæske, sprinklervæske og olie. Og nogle biler, specielt ældre biler, har også servovæske. Det har vi ikke, så der er ikke noget udpege i den bil her. Så kølervæske, sprinklervæske, olie og bremsevæske. Kølervæsken har vi så her, og lovkrav til kølervæsken er, at den skal være mellem minimum og maksimum. Og den går lige præcis i midten, så det er bare farligt fint her. I tilfælde af, at den ikke har de her målings her på beholderen, så lyser den med symbol her ind i bilen, hvis den mangler kølervæske. Den næste væske, vi skal se på her, det er olien. Og oliesymbolet for olie, det er altid samme symbol ved alle biler. Så hvis den lyser ind i bilen, så ved I, at I mangler olie. I kan spørge Daniel fra Kørelærerne. Han er i sæson 1. Daniel, der brænder lortet sammen. Så det er vigtigt, at I har nok olie på bilen, ellers så kan det gå helt galt. Oliestanden skal være mellem min og maksimum. Og der kan man gøre det, at man tager oliepinden op, tør den af, stikker den ned igen. Når I tager den op, så skal den være mellem min og max, så ved I, hvor meget der er på. Og nogle biler, der foregår det elektronisk, ligesom det gør i min, viser jeg senere. Så det var olien. Sørg for, der er nok på. Det er vigtigt. Og den næste væske, som også er lige så vigtig, og hvis ikke vigtigere, det er bremsevæsken. Den skal sgu også være tilstrækkeligt påfyldt, eller så kan det gå galt, når vi skal bremse. Og beholderen for bremsevæske har vi her. Mange biler vil den ligge her omkring, men her er den skjult helt herop. Nu kan jeg ikke se den bil her, hvor meget der er på, hvad angår minimum og maksimum. Det vil I kunne se på de fleste biler. Men igen, hvis symbolen på låget lyser ind i bilen, hvis den mangler bremsevæske. Så længe den ikke er tændt den, så er der nok med bremsevæske på bilen. Hej, baby. Okay, den sidste væske, vi har med at gøre, det er vores sprinklervæske. Væsker og vasker skal vi have styr på. Forruden skal holdes ren foran og bag ved bagruden. Så derfor skal der være nok væske i vores sprinklervæskebeholder. Det er den eneste væskebeholder, der ikke er krav som de andre tre med minimum og maksimum. Lovkrav til sprinklervæsken, der skal være nok påfyldt til jeres køretur. Så skal I på en lang tur, nok på til den tur, skal I på en lille tur, skal der stadigvæk være nok til jeres tur, og så er det egentlig bare hafle hele vejen, og så har vi en ren forud at kunne give af. Det sidste lovkrav til selve motorrummet, det er, at den skal være ren og vedligeholdt. Let antændelige ting som spildt olie, blade, papir eller anden art, der kan være tørt og knasende tørtagtigt, så det kan være let antændeligt, det er forbudt i selve motorrummet. Nå, det sidste, det er jeres horn. Hvis I bliver bedt om at bruge jeres horn, ind og sætte strøm til en gang, og dyt, sådan skal det være. En klar og konstant tone. Ikke alt muligt hafle musik, og jeg skal komme efter jer. Dyt, that's it. Boom. Så er I klar til køreprøven. Ja, ved.